Velkommen til Vester Helsing Skole og vores projekt. Vi er her på en skøn sensommeraften i august, og som I kan se, så er der masser af aktivitet. Vi har masser af biler fra boksere, sangspillere og fodboldspillere, der er i gang inde på skolen og uden for skolen. Det her drejer sig om 3 ting. Det drejer sig om kultur, natur og sundhed, som vi vil basere vores fremtidens medborgerhus på. Kultur og sundhed, jamen det er mad, vores madklub. Vi vil lave små koncerter, små forestillinger. Sundheden, det er mange ting. Det er meditation, det er mountainbike, som også er naturen. Det er bokseklubben, som jeg lige har fortalt om. Det er gymnastik, badminton, volley osv. Naturen, for lige at slutte af med den, jamen det var desværre ingen bakker, og så har vi om på den anden side om en kæmpe sportsplads, hvor vi vil lave nogle udendørsaktiviteter med leg og sport. Og som I kan se nederst, så har vi opbakningen fra de lokale virksomheder. Det betyder rigtig meget for os. Bag mig har vi det, vi godt kunne tænke os at være den nye indgang, fordi lige i øjeblikket skal vi helt om på den anden side af bygningen for at komme ind i det, vi i dag kender som X-huset. Så vi vil godt have åbnet bygningen op med en ny hovedindgang her, og måske åbne gymnastiksalen op, som vi ser her til højre for jer, hvor man kan kigge ind i aktiviteterne fra gymnastikken og boksningen osv. Så en åben og venlig modtagelse af vores mange nye brugere. Det er meget vigtigt for os, at vi har aktiviteter for folk i alle aldre. Her har vi vores folk i den bedste alder, der spiller petanque på en god aften. Og den anden aften valgte vi at invitere områdets børn til børne- og ungdomstopmøde, fordi det er vigtigt for os at vide, hvad de unge vil. Der fik vi masser af input til aktiviteter og rumle, som vi gerne vil flyve i livet. Vi zoomer over til højre herovre. Der har vi for enden af gymnastiksalen vores lokalhistoriske arkiv, som jo også er en del af vores kulturtilbud og er gode til at bevare vores historie. De bor i en lille bygning for enden bag små vinduer. De skal da åbnes op. Vi skal da have glasfacader til dem, så folk kan se, at der også er godt gang i historien. Det, der startede det hele, det var X-huset hernede, som er bygget til skolen i 1993, og som lokalområdet har brugt de sidste 20 år. Så 500 kvadratmeter med omklædningsrum og fællesrum. Hej igen. Her har vi så Super Old Boys, Broby FC mod Krarup Espe. Hvem man vinder, det ved vi ikke, men vi har 2 hold, der har hjemmebane hernede, og der skal stadig være fodbold hernede. Men derudover så har vi en masse udenomsområder over til venstre for jer. De skal bruges. Missionen her, det er igen vores udendørsarealer, hvor ude til sportspladsen har vi den her lille fine bakke. Og vi har masser af bakker herude bagved, men man kan starte med at have noget teknik på mountainbike her på vores lille bakke. Så har man nogle redskaber og lære det, inden man skal ud på de store bakker. Og bag mig har vi faktisk også X-huset og indgangen til samlingssalen, hvor drømmen er, at vi får lavet en terrasse rundt, hvor vores gæster om sommeren kan sidde og nyde en kold øl eller en kop kaffe. Udsigt til det grønne område. Her har vi boksklubben, der er godt i gang. Med gymnastiksalen. Der er også wushu og masser af badminton og hockey. Men boksklubben, de mangler plads. Årsagen lige lidt, fordi de har en boksering. Men hvor er den henne? Følg med mig. Her har vi så den ene af boksklubbens 2 ringe. Den anden den er svær at pakke ned, fordi de har ikke plads til den. Men det vil de gerne have. Lige nu er der tomt stille. Om en time kommer der 20-30 kvinder og laver noget frisk sukker herinde. Og herinde der bliver der ryggymnastik, der bliver yoga. 16. november kommer han i bogen, spiller lidt koncert herinde. Så det bliver rum med kultur og sundhed, som passer jo meget godt ind i de 3 ting, vi har gang i. Står forresten også dernede.